Bloggen! Hey, Bloggen! Okay. Hey, Bloggen! Hey! Du er for vild, jo. Det kan jeg godt huske. Se, jeg allerede nogen. Yay, fedt! Prøv at sige hey, Bloggen. Hvad? Prøv at sige hey, Bloggen. Hey, Bloggen. Hey Vloggen, jeg bløder så meget lige nu. En mærkelig farve, dit blod har. Ja. Ja, det er fordi hun er ømte i jordskolen. Han bliver blod jo. Nå ja, det kunne jeg da sagt mig selv jo. Jeg er fed! Ja. Ja. Hey Vloggen. Hey Vloggen, hvad så? Hvad så det, og i dag der står vi her foran en stor brumbær. Hej! Du siger hey Vloggen. Farvel, Bloggen. Skal jeg sige det? Hey, Bloggen!